Ja, Emil og jeg, vi har kigget klippene igennem fra Branes-turen, og vi har simpelthen fundet de bedste scener fra skituren, som vi har klippet sammen til en lille video til jer. Så enjoy! Skål! Night vision, night vision. Vi er en hel skole. På vej til skituren nu. Chris har fået lidt at drikke. Det er awesome. Klar! Klar! Yes. Vi skal til Branes. Vi står på ski i 2 dage. Med en masse druk. Og en masse fest. Det bliver kanon. Rosa, hun har fået lidt at drikke. Fucking virgin. Vi kommer til Sverige, vi har taget færgen. Nu holder vi inde på den første resteplads, hvor vi lige skal tisse af, og folk de skal lige have sådan en smøg. Lige nyde en øl, høre lidt musik. Det er programmøren! Det er programmøren! Han programmerer. Kan det sige det? Alle børn skal på flyet. Undtagen Ellen. Hun gik ind i propellen. Det var sjovt. Her har vi en penge. Så er det ikke ordentligt absint, mand. Jo, vi har betalt 280 for det. Det er lige meget, hvor meget jeg betaler. Det er ikke rigtig absint. Giv mig 3 år, og så styrer vi regeringen. Fedt noget POV? Ja, selvfølgelig gør det. Næste, hvad betyder POV? Det betyder, at man placerer et stykke kamera på penis, inden den indføres i damens læb. Det er sådan set det. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg elsker det der kamera. Hvordan plejer du det? Det kan jeg godt forstå. Jeg stryger det. Cool! Lige nu der er klokken 20 over 7. Jeg tror vi skal have en lille lur, inden der er vi tid at stå på ski. En times tid på og så skal vi afsted. Jeg er sulten nede i maven, men jeg er ikke sulten. Jeg skal altså lige gennemse den video fra i går, for jeg er ikke sikker på, hvad der foregik på den video. Lige nu, der har Emil, han har mørtlet noget makrel i tomat. Her. Han har mørtlet det fint, lagt det helt ud til kanterne, som de vil gøre i delikatesseforretningen. Der er en lille fejl her, hvor den lige skal lidt længere ud til siden der. Han har simpelthen mørtlet det til det fineste grød. Ja, og jeg har så været på Monsterbakken, og Emil han skal op på psykosebakkerne her senere, hvor han vil få en psykose. Vi står på ski derom, og hvis man zoomer lidt ind, kan man se skiliftene, som kører deroppe. Og det har Rosa først opdaget nu. Er dit hår også fladt og kedeligt? Har du svært ved at score piger? Så har jeg løsningen til dig her. Mit hår er lige nu dødsens kedeligt. Men jeg har svaret til dig, som har brug for en makeover. Svaret er Hairdo fra Føtex, som koster 49,95. Kan købes i alle Føtex varehuse. Du åbner denne æske med guddommeligt creme. Stikker du dine fingre ned. Kører det lidt rundt. Tager det på fingrene. Svarer til, hvad du vil tage på en mad med smør. Du smører det blidt ud i dine hænder. Indfører det på håret langsomt. På det yderste af håret. Og derefter penetrerer du det ind. Det skal knuppes ind. Du er nu klar til at gå i byen. Hvad så, Virgin? Velkommen til mit køkken. Hvad har du gang i? Lige nu der laver jeg oksekød selvfølgelig. Altså, det skal nok være, ikke? Tjasker rundt. Gang 3, okay? Ser det lige godt ud, eller hvad? Det er billigt madprogram, det her, eller hvad? Det synes Tobias også. Tobias, han... Det er altså vores første aftenmåltid, og Jesper derovre, som står og lader som om han laver noget. Han har simpelthen kreeret vores første aftenmåltid. Han er så god! Og den vigtigste ingrediens i måltidet, det er jo selvfølgelig Thousand Island. Nej, det er kød. Det er Thousand Island, som består af 100% Thousand. Begrebet fyret med Thousand kommer jo fra denne smukke drik, eller dressing.
Nej! Kom så! Kom så! Vi har bare lige en kameramand med, Larry. Så billeder! Hallo! Bunke! Hey! Den vej nu! Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Ja, væk! Det er smukt! Det er smukt! Det er fjollet! Hey! Vi er på vej op til psykosebakker. Som I kan høre i baggrunden, så er der en psykoselyd, som indikerer, at vi er på vej til psykosebakkerne. Og vi skal gå hele vejen ned i det svenske landskab, så det bliver nice. At vi skal lave det længste hop ude i sneen. Hvordan er det? Skal vi hoppe derfra? Så det er fra så ud? Ja, bare hoppe op på kanten, og så bare hoppe. Bare sådan. Okay. 3, eller vi tager så halvdelen, for ellers så flyver vi for langt. Og sådan her fra 3, 2, 1. Nu skal mig og Chris bare væk med. Det er ølvåren. Jeg hælder selv. 2, 1, nu! Gav ikke en skid, okay? 4,4. Nu! Ej, det var ikke helt færdigt, den der. Den var ikke helt færdig, den der. Prøv så meget, du har spildt og sådan noget. Er det tillæg på 1 sekund som straf? Nej, fuck dig, tillæg på 1 sekund. Har du op til flere gange efter denne frisyre fået at vide, at dit hår ligner noget fra Dragon Ball Z, kan du lave den klassiske Hitlerjugendhår, som de kalder den i de finere kredse. Du placerer simpelt nok din hånd her, over i venstre side af dit hoved, placerer den anden hånd foran på højre side og kører i twist. Et simpelt twist, som der foretages flere gange. Du sørger for at få resten af håret med ned. Du kan selv vælge side. Du nasker det ind mod dit hoved. Og there you go. Så har man Hitlerjugendhår. Tak for i aften. Virgin. Hvad der er i saunaen, bliver i saunaen, ikke? Ligesom Las Vegas. Men vi er så i gang med at lave The After Movie, hvor vi går rundt og filmer de forskellige ting, som vi ikke fik filmet, da vi var fulde. Det her, det er første seværdighed. En bakke med meget, der er skyer, simpelthen skyer. Pulserende skyer, som bare flyver. Det her, det er så Varanasi bakke. Og heroppe, her til venstre der, hvis du filmer op på Psykosebakken, som vi kalder den, den bakke der har mig og Emil været op, og vi har kørt ned ad den. Og vi har faktisk en video, som vi klipper over til lige om lidt, af Emil, der filmer mig på vej ned ad bakken. Den klipper vi over til lige om lidt. Okay, vi har så fanget Chris her, der fyrer den nedad. Han har lært det, synes jeg.
Lidt svært at se, det er ham, men det er ham. Han fyrer den ned af Psykosparken. Final scene i vores dokumentarfilm om sukkerskiden i Sverige. Og lige nu er vi i Gilda Stuttgart, som ligger 300 km oppe i Sverige. Ja, tak for turen. Vi ses. Hold op for helvede.